vi er enige om, at vi ikke trænger til at puste os i den retning, som ikke laver en film af nogle af tingene, der sker her i dag. Vi er enige om, at vi rent redaktionelt opfører os ordentligt. Det oplæg, det var virkelig, virkelig godt. Det var Amager Cykelklub, nu er det godt nok lige Bo Bell her, der står der, men det var Amager Cykelklub, som var op og fremlægge om deres arbejde på kvindeområdet. Og det var helt vildt, hvad de havde kunnet lave af arbejde. Og bagefter så snakkede jeg med Tina Didriksen. Jamen altså, vi rekrutterer jo over flere fronter. Vi rekrutterer både de unge piger, og så prøver vi også at rekruttere motionsdamer. Fordi vi ser både, at der kan komme gode cykelryttere fra børnene af, men der kan også komme fra motion til elite, ikke? Så har vi lige fået lidt at spise, og der er faktisk ikke flere sådan officielle møder i dag. I morgen er selve kongressen. Og så har Maria op fra kontoret lovet mig at give os en rundvisning, hvor hun lige fortæller, hvor de sidder henne til daglig, og hvordan det hele ser ud, så I også kan se det. Så jeg tror egentlig bare, vi slukker for i dag, og så glæder vi os til i morgen. Så har vi lige fået morgenmad, og så står resten af dagen faktisk på kongres. Prøver på at få fat i nogle af de folk, der vil være interessante for jer at høre lidt om, og så lige snakke med dem, stille med et par spørgsmål. Hvad er kongressen i virkeligheden? En kongres er egentlig i det her tilfælde et andet år for en generalforsamling. Kongressen ligger altid hvert år i januar og bliver afholdt i Idrættens Hus over i Brøndby. Nu kalder jeg den generalforsamling. Kongressen går ud på, at man samler alle DSU's forskellige instanser, repræsentantskabet, bestyrelsen, de forskellige trænere og alle udvalgene. Og så snakker man sæsonen igennem, den forgangne sæson, men også den kommende sæson, og det kommende regnskab og det forgangne regnskab. Og så er der måske nogle år i hvert fald nogle lovforslag, som repræsentantskabet skal stemme for eller imod. Det er sådan i grove træk, hvad der sker. Og nu er der nok nogle af jer, der tænker, repræsentantskabet, hvad er det? Repræsentantskabets rolle, det er ligesom ude i en almindelig klub, hvor man har en generalforsamling, hvor der er nogle medlemmer. Vi er bare sådan, at vi er valgt som repræsentanter for hele Danmarks Cykelunions cyklister og medlemmer ude i klubberne til at sidde og varetage deres interesser i forbindelse med, at den her generalforsamling nu skal afvikles. Og sørge for, at DSU nu også har de tilbud, der skal til for vores cyklister. Der er 35, der er 17 for hvert distrikt, som bliver valgt ude på årsmøderne ude i distrikterne, og så er formanden, som sidder automatisk i repræsentantskabet. Udover repræsentantskabet sidder der selvfølgelig også en direktør. Vi får her til april en ny direktør i DSU. Ham tog jeg også lige en snak med og spurgte ham om, hvad hans rolle bliver i løbet af 2017. Jamen, det væsentligste opgave, det bliver jo genopretning af DSU, genopretning af økonomien og den organisationen som sådan. Det bliver en af de store opgaver. Så bliver det selvfølgelig også sportschefrollen i forhold til at få gjort betingelserne for vores landstrænere, for at de kan præstere, for at det bliver gjort så gode som muligt, og igennem landstrænerne selvfølgelig med rytterne også. Så har vi lidt styr på, hvor det er, vi er henne, og hvad det er, vi laver, og lidt om, hvem det er, der var til stede. Så tænker jeg, at det kunne være fedt for jer også at vide, hvad kommer der til at ske, og hvilke ting bliver der besluttet. Blandt andet så har DSU i samarbejde med DIF lavet sådan 5 strategiske spor. Altså det man kan sige, det er jo det endelige mål, det er, at der skal ligge en færdig aftale til indstilling til DIFs hovedbestyrelse den 1. juni 2017. Så det vil sige, at alt det arbejde, der skal ligge fra nu af og derfrem, det er handleplaner og målsætninger
og den økonomiske del af den aftale. Vi venter lige med det allerbedste interview til sidst. Først så vil jeg lige give jer den tidligere omtalte rundtur på DCU's kontor sammen med sekretær Maria. Nå, men herinde er det vores mødelokale. Ja. Men det er også her, at Jens Erik Mejlund, når han starter 1. april, at han skal sidde. Så får vi sat ham op her. Plads der. Ja. Og så er det Hanne, vi har stående her. Han er jo i vores administration, og det er også hende, vi møder, når vi ringer ind og skriver ind. Og jeg sidder der, Maria, og når man ringer og skriver, er det også mig, man tager fat i. Og det er jo så her, det er hjertet i DSU-administration. Ja. Det er som regel også, hvis vi ikke ved det, så finder vi ud af det, og så får I svar for os. Så ja. Der kommer Semper. Der har vi Semper der. Her har vi lige Tom Røssel siddende. Han sidder 2 gange om ugen og hjælper i forhold til regnskab og budget, som vi er blevet præsenteret her på kongressen. Ja. Ja, og så er der lige en pt. Ledeplads. Herinde har vi så Jens Kassler siddende, og han råber så nogle gange over til Carsten Ritter. Og så kan de snakke cykelløb og events og kommunikation og hvordan det hele skal foregå. De har nogle gode snakker og diskussioner. Nogle gange må vi lukke dør. Men ellers så lytter vi med og lærer. Og så herinde har vi så samlet trænerne. Nu sagde jeg, at jeg gemte det bedste til sidst. Det er nemlig, at BMX er blevet optaget som en disciplin under DCU. Det er ret væsentligt for os. Vi har jo som sport i 6-27 år været i et motorsportsforbund, hvor vi aldrig har passet det. Så det er jo kæmpe stort for os at komme over i et forbund, der også har en hel masse viden omkring, hvordan laver man den her type atleter, altså cykelatleter. Så for os tænker jeg, det her det kan ikke blive bedre. Kongressen er ved at slutte. Hvad er oplevelsen? Hvordan er det gået i år? Jamen, jeg synes, det er gået rigtig godt. Og jeg vil sige sådan, at vi er kommet tættere bestyrelse og repræsentantskab. Jeg synes, vi er blevet bedre til at forventningsafstemme. Hvad vil repræsentantskabet gerne? Bestyrelsen gør, og bestyrelsen får involveret repræsentantskabet. Og så er der, jeg skal lige sige, den helt store raket for mig er jo nu, at BMX er kommet ind under Dansk Cykelunion. Det har vi arbejdet for i nogle år, og jeg synes, det er den helt rigtige vej. Så det glæder jeg mig rigtig meget til.